Yes. Så er jeg ved at være klar mod døren. Men jeg smutter bare til Netto og sælger flasker. Og køber de der sådan, pose pop selv popcorn. Køber ikke noget andet, fordi så får jeg lidt småpenge tilbage. Jeg har 42 kroner i min pung. Så det gælder lige prøve at lade være med at bruge penge sådan på min. Der er ikke en grund til at bruge penge på min kasker. Det gør ikke noget, at jeg løber tør for cola eller sådan noget. Jeg kan jo overleve en uge med vand og sådan noget. Der er et par colaer her og sådan noget. Også masser af cola. Så der er cola til midt i næste uge. Og så løber jeg så tør for cola. Så har jeg så bare ikke noget cola i en uge eller sådan noget. Og så må jeg så overleve på vand. Det er bedst, jeg drikker vand, jo. Fordi der er for meget kulsyre. Jeg skal ikke drikke 4-5 liter cola hver dag. Der er så meget kulsyre i. Så det er bedst at vende sig til at bare drikke vand. Så med klokken er lidt over 10 nu. 20 minutter over 10. Så tror jeg, jeg vil læse om det der Servoletbi. Fordi der er sådan en, der hedder en Servolet Grand Caravan. Det er sådan en stor SUV eller en MPV, og den har faktisk 8 sæder. Så den er bare mega dyr hver måned i grøn ejerafgift, fordi motoren er kæmpe stor. Jeg kører ikke så langt på liter, men det er en Audi A6 og en Mercedes er også dyr i grøn ejerafgift. Så, men nu kan vi kigge på den, nu kommer hjem.